I dag der har jeg skaffet Nana til jer, og jeg synes i virkeligheden, du selv skal lige præsentere dig, så jeg ikke får rodet mig ud i alt muligt. Jamen, jeg hedder Nana, og jeg arbejder med i princippet grundlæggende at styrke vores intuitive intelligens. Og det kan man gøre på mange måder. Jeg gør det med karriererådgivning og med stressrådgivning og med life coaching. Ja, så en af de ting, du har i din pakke, eller hvad man skal sige, det er den her talenttest. Og den har du udført på mig, eller jeg har udført den på mig selv, og så har du tolket den. Mads har prøvet den, og du har selvfølgelig også selv været igennem samme test. Og man kan sige normalt, hvis vi kan altså man kan aldrig rigtig tale om normalt, men normalt så er den her test givet til folk, der ikke rigtig sådan helt har fundet deres hylde, er det ikke rigtigt? Jo, både til folk, der ikke har fundet deres hylde, men man bruger den faktisk også i erhvervslivet til det, man kunne kalde styrkebaseret coaching eller styrkebaseret ledelse, hvor man vælger at fokusere på det, vi er gode til, i stedet for at fokusere på det, vi ikke er så gode til. Sådan som man faktisk på baggrund af de her måske ændrer opgaverne for de ansatte. Perfekt. Ja. Så man kan sige, da jeg tog testen, jeg lærte faktisk en del om mig selv allerede, da jeg tog testen, at det der med at tage sådan nogle test, det er super nemt for mig. Jo, altså det var bare svar. Det tager jo 40 minutter eller sådan noget, og der kan jeg godt blive sådan lidt utålmodig til sidst, men det at svare var super nemt. Så var det sjovt for mig at se, da Mads kunne tage testen. Jeg tror, han kogtede i den 2-3 gange, før han overhovedet kunne gennemføre testen. Og nu gav det mening for mig, at mit toptalent, det største toptalent, det er at være selvsikker. Og Mads' det er at være researchende. Så han ville hele tiden, altså man havde jo kun nogle sekunder til at svare, så han havde lyst til at sætte den på pause, så skulle vi så have sådan en dialog i plenum om, hvad mener de egentlig, når de siger sådan og sådan. Ja, det giver god mening. Hvor jeg var sådan meget hurtigere på aftrækkeren. Det, de må mene, det er det, så jeg svarer sådan. Så allerede der synes jeg, det var skidesjovt at se, hvordan bare det at tage testen i virkeligheden jo afspejler de talenter, man har med sig. Ja. Og det kan man faktisk også se i den der svarstid. Ja. Jo kortere svartid du har, kan man sige, jo mere beslutningsdygtig er du. Ja. Og der er jo ikke noget vej med at have længere tid til at tænke over det, eller være hurtigere. Det viser bare, at vi er forskellige typer. Præcis. Så lad os prøve sådan, hvis du kan kigge, altså tage udgangspunkt i, og være os tre, og så sådan sætte et ord på, hvad man kan sige om os, eller hvad man skal sige. Ja, okay. Jamen, hvis jeg starter med dig. Dit toptalent, det er at være selvsikker. Men man kunne også godt sige, det er at være egenrefererende. Det vil sige, at du lytter rigtig meget til dig selv, og stoler på, hvad du selv tror på, og ved og føler. Ja. Så er du også disciplineret. Det vil sige, at du er meget grundig, og du kan ret hurtigt se, hvordan tingene hænger sammen, og sætte det op. Så er du også kommunikerende. Det vil sige, når du har et budskab, så er det meget, meget tydeligt. Du kan formidle noget svært stof på en måde, så vi alle sammen tænker, nå ja, og du hviler så meget i dig selv, og du gør det så meget systematisk, så det bliver meget enkelt at forstå, når du formidler noget til os andre. Så er du meget ansvarlig. Jeg tænker, at dem, som har fulgt dig i et stykke tid, der vil det ikke komme til nogen overraskelse, fordi det er jo noget, du taler rigtig meget om. Teknisk set har jeg lavet en karriere ud af ansvarlighed. Det har du faktisk. Og ansvarlighed er faktisk et sjovt talent. Det er meget forskelligt, hvordan det falder ud. Ja, ansvarlighed kan være mange forskellige ting. Hvad kunne det være, for eksempel? Altså for mig er det jo helt klart det her med at tage 100% ansvar og ikke bebrejde og alle de her ting. Men for dig der er det lige præcis at tage 100% ansvar, hverken for meget eller for lidt. For Mads, der er det mere sådan den der sådan ridderlige, mandlige måde. Jeg vil gerne passe godt på min familie og sørge for, at de har det godt og beskytte dem. Så man kan sige, at det handler om det samme, men det smager lidt forskelligt, og det udmyndter sig også forskelligt i praksis. Og det er også noget, vi faktisk har haft oppe som et stort diskussionsemne i mange år. Nu er vi ved at være sådan, nu har vi reddet den bølge af efterhånden, men hvor jeg kunne påpege, at du gjorde ikke det, du sagde, du ville gøre. Hvorimod i Masses ansvarligheds
opfattelse, der var det, fordi der var noget, der var vigtigere. Mm. Så ud fra hans syn på ansvarlighed, så var han faktisk ansvarlig, men ikke i mit systematiske univers, hvor han lige fik sagt noget, han så ikke gjorde. Forstår du, hvad jeg mener? Ja, lige præcis. Mm. Man kan sige, at summen af dine talenter er jo også, at du er sådan en topledertype. Man kan sige, at du har ret mange talenter, som man gerne vil se hos sådan en topleder i en stor koncern. Du er selvsikker, og du er ansvarlig, og du er målrettet. Det er alle sammen nogen, man gerne vil se hos en, der leder. Hmm. Hvor man kan sige, at Mads han er mere sådan multikunstneren. Så det er meget forskellige tilgange til verden, I har. Hmm. Og man kan sige, at mine talenter, de gør, jeg sådan, jeg er en meget terapeutisk person. Hmm. For lige at fortsætte med dig, du er jo også koordinerende. Det kan man også se, hvis man fx kommer til nogle af dine kurser eller arrangementer. Der er tænkt på alle detaljerne, hvordan alt det spiller sammen. Yeah. Det kan du rigtig godt lide at få det hele flettet sammen. Yeah. Og det er sådan set lige meget, om det er et online-produkt, eller det er en rent fysisk event. Ja, yeah. Yeah. Det talte vi også om, da du gennemgik min test, at det er sådan en rigtig bryllupsarrangør, jeg har i mig. Og det er rigtigt, altså jeg er altid vild med reality shows, hvor vi følger den her bryllupsarrangør, der skal have det hele til at klappe, og så sidder jeg og tænker, ej, jeg ville have gjort det på en anden måde, eller det var flot lige koordineret. Ja. Eller, ja. Og det har jeg også inkorporeret i min karriere. Når jeg afslutter SMU, så er det sådan bryllupsagtigt, der er en træretters middag, og der er taler, og blomsterne står fuldstændig i vatter og passer til navneskiltene og hvad det ellers kan være. Ikke? Så det er sådan et talent, der er sjovt for mig at få i spil. Ja. Hvorimod Mads jo, han har det som et non-talent. Ja. Det skal vi også snakke om senere, men det er slet ikke noget, der, altså han ser det faktisk aldrig. Nej. Og så påpeger jeg det og tænker, nej, hvordan kunne du tage de servietter til det lys? Og han er sådan, hvad med, kan vi få nogle andre værdier på banen? Stemningen? Og, ja, lige præcis. Så det er sjovt, synes jeg, at se. Ja. Ja. Ja, fordi man kan sige, at talenterne fortæller jo meget om vores tilgang til en opgave, lige præcis. Yeah. Det kan godt være, at vi alle sammen kan løse det, men vi vil gøre det på meget forskellige måder. Det er ligesom de værktøjer, vi har i hånden. Ja, og til Mads, der beskrev du på sådan en fed måde, du sagde, at der, håndværkere er jo forskellige, og de har altid sådan et værktøj, der virker til alt. Mm. Og det tager de bare frem af bæltet, og så siger de, at vi skal lige bruge den her, og så bruger de den nærmest til alt. Ja, og så er der andre talenter, de skal op i bilen og hente. Ja. Og der talte vi også om, at for dig, der kunne det være PowerPoint, at du kan det godt, men det skal sådan hives frem, og du skal lige sådan være lidt skarpere, når du skal have det værktøj på banen, end hvis du bare skulle sidde og bruge din intuition, som jo klart ville være et af dine direkte fra bæltet ting. Ikke? Jo, lige præcis. Mm. Ja. Og pointen er jo så, at jo længere vi skal gå for at hente noget, jo mere knoklende bliver det også. Lige præcis. Det er jo sådan noget, jeg elsker at tænke over det her med. Lad os nu sørge for, at det ikke bliver så knoklende. Mm. Og det synes jeg også er en af pointerne. Der er så mange pointer, at jeg springer sådan lidt i det. Det må vel, hvis vi stoler på, at jeg har styr på det. Mm. Ja. Men det må være en af pointerne, at for det første, så er vi forskellige. Mm. Og der er ikke nogen, der er bedre end andre. Og det er lidt det, der er gået galt for os i vores barndom og vores unge år, at vi jo for det første ikke rigtig er blevet støttet i den talentpakke, vi blev født med. Mm. Det, sådan er der rigtig mange, der har oplevet det. Og så er vi endt med sådan en følelse, vores version af at føle os lidt forkerte. Og så er det, at vi begynder at sammenligne. Og så begynder vi at kigge på hinanden og tænke, hvorfor kan jeg ikke det, hun eller han kan? Og så er det, går helt galt. Så det, der er pointen med den her test og med livet generelt, hvis vi skal sådan gøre det helt stort, det er jo at finde ud af, hvad søren er det, jeg har i min værktøjskasse. Og så eje det så meget, at det guld kommer frem, og at folk virkelig begynder at se, gud, det er hende, vi skal have til den opgave. Så at lige sige. Præcis. Mm. Og man kan sige, den her test, den giver et sprog for det. Og når vi har et sprog for det, de færreste af os, vi har jo ikke et sprog for vores talenter. Mm. Men når vi får sprog, den oplevelse, du også havde, og Mads for eksempel havde, det er, gud, jamen det er jo sådan, jeg er. Yeah. Det er jo det her, jeg ikke kan lade være med at gøre. Altså, vi kan simpelthen ikke lade være, det er naturligt. Yeah. Vi har bare aldrig haft et sprog for det, og vi er måske endda blevet, som du siger, blevet skældt ud for det. Ja, altså da jeg var barn, der legede jeg tit, at jeg havde sådan en ø, og alle mine bamser var med på den her ø, og det var mig, der var altså kaptajn, for det var en isflage nogle gange også.
så havde jeg styr på alle de her dyr og skulle fragte dem fra A til B. Så jeg fik jo dengang brugt alle mine toptalenter og koordinerede også mad til dem. Og min mor og far var sådan helt chokeret over det her barn, der bare var sådan praktikeren og den der to-do-type, ikke? Jo, ja. Og det er jo sjovt, du siger det, fordi da jeg skulle give dig et billede på det, var det jo meget, at du er den her redningsmand. Ja. At hvis vi stod på et skib, der var ved at gå ned, ja, så får vi lyst til at gå hen til dig. Ja. Fordi du er den, der siger, ja, alle dem her, de skal i de blå både, og I skal i de røde både, og vi skal gøre det på den her måde, og hvis I bare stiller op i rækker, så, ja, så skal det nok gå alt sammen. Og det er i virkeligheden også det, jeg har lavet en karriere ud af, at når folk ryger i meningskriser og ikke ved, hvad de skal med sig selv og deres liv, og har faktisk mistet tråden, den røde tråd og mening med livet, så er det, de på en eller anden måde dumper ind i mig. Og der er det meget nemt for mig at sige, jamen hey, du skal da sådan og sådan, og var det ikke noget med det og det? Så det er super sjovt. Prøv at sige lidt om Mads. Udover han er multikunstner. Mads, hans toptalent, det er at være researchende. Ja. Og det betyder, at han har bare lyst til at undersøge ting til bunds. Ja. Det er sådan en rigtig journalistgen. Ja. Der hvor vi andre vil tænke, det finder vi nok ud af. Så går han ind og finder en oplysning, som ingen af os ellers vil finde. Ja. Og der har han det så krøvet med optimistisk, som er hans andet toptalent. Mm-hmm. Og det er talentet med, jamen det skal jo nok gå alt sammen. Og det gør også, at han har lyst til at formidle, hvordan verden er. Altså den, igennem hans øjne. Og den er jo meget smuk og god, og det skal nok gå alt sammen. Jeg tænker, det bløder jo også lidt op nogle gange i forhold til dig. Ja, det er rigtigt. Som har lidt mere hårde talenter. Mm. Så er han igen ansvarlig som toptalent. Men igen, så smager det helt anderledes over hos Mads, end det gør hos dig. Ja. Fordi det er sådan en mere maskulin udgave, jeg har lyst til at passe godt på min familie. Ja, og mine børn. Ikke? Ja. Ja. Ja, lige præcis. Ja. Ja. Vi snakkede også om, at i starten, eller sådan i begyndelsen af vores forhold, der kunne jeg godt nogle gange føle, at han ikke lyttede. Fordi jeg sad der. Jeg har jo ikke optimisme som et af mine toptalenter. Så jeg sad sådan og delte ud og forklarede og var i dybe meningskriser, hvor han var sådan, skal vi ikke bage nogle boller eller lave en, skal jeg lave en schus? Og hvor jeg var sådan, er du helt væk eller hvad? Mm. Men det er fordi, det er simpelthen en af hans toptalenter, så det er det, han tyrer til i bæltet altid. Ja, altid. Og nu er jeg begyndt at sætte pris på det, men i starten synes jeg da, det var sådan en skør måde at gå til verden på, ikke? Jo. Mm. Men jeg kan også huske, at Madsen fortalte jo det her med, at han kunne bedst lide at tage billeder af noget smukt og noget skønt. Og det her med de her fotoskoler, hvor man skal tage billeder af noget, der er sørgeligt og frygteligt og den onde verden. Yeah. Det er slet ikke hans smag. Nej. Og han har heller ikke talentet for det. Nej. Han har talentet for at tage billeder af noget smukt og noget skønt. Ja. Og det er jo derfor, han er så perfekt til mit brand og mine salonbilleder og alle de her damer, jeg omgiver mig med. Og al hele den visuelle side, den er godt matched til mig. Ja, og det er rigtigt, at han, da han skulle finde sig selv som fotograf, så var han på en fotoskole, som var sådan meget, jeg ved næsten ikke engang, hvad vi skal sige om den, men det var i hvert fald en pointe, og de synes, de ville skildre virkeligheden. Mm. Problemet var bare, at deres linse, det var meget sådan menstruationsbind og mor og du ved, skrald på gaden, eller en narkoman, der ligger helt meningsforladt. Mm. Så der var mange altså bud på virkeligheden. Ja. Og det, at han ikke rigtig havde fundet sig selv, det gjorde, at det blev en kontrast for ham. Mm. Det her med, at jeg vil hellere lave en mere opløftende syn på verden på en eller anden måde. Ikke? Og det er jo super fedt, at man kan finde sig selv i alt det her, men med en bevidsthed, hvor han måske ikke havde turde stå ved sig selv, så havde han måske endt med at føle sig helt forkert og tænke, så må jeg jo lære at tage billeder af de her bind og de her uroligheder, der er ude i verden. Og han kunne endda have været sådan en journalist, der skulle ud til verdens brandpunkter og så gå imod hele sin essens. Ja. Forstår du, hvad jeg mener? Lige præcis. Mm. Det ville være endnu værre, fordi han er jo også harmoniskabende. Ja. Og det er jo endnu mere, kom her, altså lad os nu få fred og balance og... Mm. Så det ville have virkelig været opslidende, hvis han skulle tage billeder og den slags. Ja, ja. Fordi de går direkte imod hele hans bidrag. Hele hans bidrag og alle hans talenter. Mm. Og det er jo også det, jeg oplever nogle gange med nogle af mine klienter. At de har en stor meningskrise, fordi de har jo haft nogle jobs, eller har nogle jobs,
som går direkte imod deres talenter. Hmm. Men hvordan kan det være, at nu har jeg jo taget en uddannelse, det vil sige, så må jeg være god til det her, men er endt med nogle opgaver eller arbejder i en virksomhed, som har nogle værdier, som slet ikke står inden for det, som de egentlig brænder for. Hmm. Og det er igen sådan et resultat af at miste sig selv lidt i opvæksten og, og faktisk være uvidende om, hvad er det for en værktøjskasse, jeg indeholder. Og så ende med at enten lave en karriere ud af, eller blive selvstændig inden for områder, man faktisk er halv eller helt dårlig til. Ikke? Jo, lige præcis. Og måden, hvorvidt man kan teste, om man bruger sin talentpakke eller ej, den synes jeg er ret simpel. Det må være, er vi i flow, eller er vi, oplever vi modstand? Ja, altså, ja. Så det er sådan rimelig simpelt at tjekke. Mm-hmm. Og det, jeg ser med nogen, det er, at de ender med at lave en karriere ud af sådan semitalenter eller non-talenter. Ja. Og så når de har fri, så er det deres talenter ligesom kommer i spil på en eller anden måde. Fordi de kan ikke lade være. Nej. Og det synes jeg er så fint, at det kan godt være, at man nægter sig selv en nærende karriere, men alligevel bobler de der ting op, fordi man kan simpelthen ikke lade være med. Man kan ikke lade være. Nej. Nej. Men det er jo mere meget bedre og mere nærende. Klar. Hvis vi har dem i spil. Ja. Og så faktisk er der, fordi den jo også kommer fra erhvervslivet, så er der masser af evidens på, at man har testet de mennesker, som har deres toptalenter i spil. Ja. De er både glade at gå for arbejde, men de leverer også større resultater. Mm. Simpelthen en større bundlinje, hvis de arbejder for en virksomhed, der tjener penge. Mm. Og det giver jo mening, at hvis man bliver ansat til at udføre noget, man nærmest vil gøre gratis, eller som man direkte bliver høj af at udføre, ja. så får man jo heller ikke stress og sygdomme, og der er ingen grund til at gå ned, og der er ingen grund til at glæde sig til, at det bliver fredag, fordi man gør det, man sådan er designet til. Mm. Og der kan man sige med mig, jeg er kendt ret hurtigt, at jeg ikke skulle ansættes. Og det giver mening med mit toptalent, der handler om, at jeg skal egentlig lede mig selv og andre. Og der var bare ikke lige en drop jobbeskrivelse, der sådan talte til mig, fordi jeg jo fantaserede om alle de her saloner og æstetiske universer, der egentlig ikke var set før. Ikke? Mm. Mm. Ja. Ja. Er vi færdige med Mads? Eller? Jeg tænker lige, ja. Den der er måske spændende, for den talte de meget om. Altså, man kan sige, den samlede talentpakke for Mads, grunden til, at jeg siger, at han vil være en multikunstner, det er, at han har nogle talenter, som gør, at han har lyst til at undersøge verden. Mm. Han er researchende, og han er også lærende. Og så har han alle de her optimistiske talenter, der gør, at han har lyst til at formidle, hvor smuk verden er. Mm. Og så igen, så har han jo også anerkendelsessøgende. Og hvis man har anerkendelsessøgende i den her sammenhæng, så har man lyst til at stå på scenen. Mm. Altså, det gør næsten ondt, hvis ikke man står på scenen i en eller anden form. Mm. Jeg kalder det sådan et stjernetalent. Ja, det fordi mig. Der er rigtig, rigtig mange skuespillere, der har det, og musikere. Mm. Og det tror jeg, at det talte I, jeg var med til hans feedback, og der talte I om, at det er der, han nu skal til at tage lidt mere ansvar og ture stille sig frem på scenen, og så er det jo alt vores halløj kommer i spil. Jamen, vil de grine af mig, eller klapper de, og bliver set, eller hvad sker der, ikke? Og det kender jeg godt, for jeg har det også selv forholdsvis højt. Og man kan sige, at det er jo også nogle talenter, som bliver mere understøttet af vores kultur i Danmark end andre. Yeah. Og anerkendelsesøgene, den bliver ikke så støttet. Nej. Altså der kommer janteloven i hvert fald meget hurtigt på banen om, at nej, vi skal alle sammen være her, vi skal alle sammen ses, og der er ikke nogen, der behøver at stå forrest eller i midten. Mm. Så der kan man sige, har vi også rent kulturelt noget modstand. Ja, hvorimod i USA, jeg har jo været gået i skole i USA i et år, og der havde vi jo fag, der decideret handler om, at vi skulle debattere, og vi skulle høre og ses, og vi spillede musicals, og hele det her X-faktor og alt det her. Det er jo sådan samme flavor, at vi skal klappe af nogen. Ja. Og man kan sige, jeg har jo ikke det talent, selvom jeg jo er på scenen, men jeg kan også mærke, at jeg er på scenen på en meget mere selvsikker måde. Jeg er lidt ligeglad med, hvad folk synes. Mm. Det er jeg i hvert fald blevet. Ja. Jo mere balanceret jeg er blevet. Jeg ved, at det, jeg leverer, det har sin plads, og det har et formål, og der er nogen, der vil løftes af det. Mm. Hvor Mads han, og du også, det er den der med, kan de lide det, og klapper de, og klappede de nok? Og sådan. Det er det, jeg er lidt ligeglad med. Ja, lige præcis. Ja. Så det er jo vigtigt at vide. Ja.
Ja. Og acceptere, at det er en del af mig. Ja. Fordi det kan næsten være sådan lidt et... der kan være lidt pinlighed over, hey, er jeg nu sådan en, der hele tiden skal klappes af? Og, altså, især som dansker, hvor vi jo er sådan lidt... Det skal meget til, at vi begynder at klappe. Ja. Så det kan være sådan en helt diva skuespiller. En svær ting at eje i sig selv, kunne jeg forestille mig. Ja. Til gengæld, når de her stjerner ejer den del, så synes jeg, det bliver så skønt. Så er det sådan helt skuespillerlejende, og man får sådan lyst til at klappe af dem, fordi de er ekstraordinære på en eller anden måde. Ikke? Jo, og det egentlig er det naturlige sted. Ja, det er det. At stå. Ja. Ja. Så grinte vi også af, at for eksempel i vores familie, et godt eksempel, det kan være det her, hvis ungerne får lus. Mm. Med min talentpakke, der er sådan, vi skal have fat i noget lusemiddel, alle skal kæmmes og videre. Og jeg koordinerer også, hvordan gør vi det, og med bad og dang, og kammene ligger på række og alt det her. Hvor det mest logiske for Mads, det er at gå ind til computeren og sidde og researche. Mm. Og så kommer han tilbage efter noget tid, og så siger han sådan helt alvorligt, ved I, hvor længe de her æg er om at udklække, og er I klar over, og vidste I? Og så bliver det sådan helt dyreprogram nærmest. Ja. Hvor med min talentpakke, der er sådan, jamen, altså, vi skal have kæmpet nogle børn, og det er egentlig det. Og det sjove her, det er jo, at nogle gange vil den ene løsning være den rigtige, og nogle gange, så vil det faktisk være sådan, at Mads finder en helt ny genial løsning, som du ikke vil have fantasien til. Præcis. For jeg har nemlig været ude for et par gange at handle lidt for hurtigt, og så har jeg måske gået glip af for eksempel flybilletter, der vil jeg bare købe. Hvor Mads, han har den der evne til at finde ud af, hvordan får vi de billigste priser og de bedste afgange, og han gider også sidde og kigge, hvem har fået de bedste ratings og alle de her ting, hvor jeg er sådan, vi skal bare ud og flyve. Og det er jo faktisk et ret godt eksempel på, og det er jo lige meget, om det er vores privatliv eller vores arbejdsliv, at vi skal ikke kunne det samme. Nej. Vi skal ikke, der er plads og tid til et hvert talent. Ja. Spørgsmålet er om at finde det rigtige match. Ja. Ja, præcis. Og i øvrigt, hvis der ikke var nogen, der gad at researche, så var der ikke noget lusseshampoo at købe. Nej. Altså, så det er virkelig vigtige roller, alle de her roller. Ja. Nogle gange kan man sige, så er det bare... jeg kan huske en dag, så havde vores nabopige, hun havde klippet Bella, og de havde malet sofaen over med forskellige farver, og der var sådan en kærestemning. Mm. Og det første, Mads han gjorde, det var at kalde på mig, og så tænkte jeg, det er egentlig meget godt valgt, fordi det er sådan, det er en af mine spidskompetencer. Ja. At lige få et overblik, kigge på, hvem har gjort hvad, og hvordan løser vi det, og der er ingen, alle skal lige høres. Og, kan du huske, jeg kaldte dig også for indsatsleder? Ja, præcis. Fordi der er du også i sum med dine talenter. Ja. Der er kaos. Okay, nu gør vi sådan. Ja, præcis. Så som familie er det jo smart at vide, hvem trækker vi på hvornår, ikke? Ja, lige præcis. Mm. Ja. Skal vi høre lidt om dig? Ja. Altså mit toptalent, det er at være individorienteret. Mm. Og jeg kan huske, dengang jeg blev uddannet for nogle år siden i den her test, der er dem, jeg blev uddannet, hvis de sagde, jamen, du behøver jo faktisk ikke den her test. Fordi når man har individorienteret som toptalent, så kan man ligesom se, jamen, hvad motiverer folk, og hvad har de inde i sig. Mm. Jeg er også ofte ret god til at have en fornemmelse af, hvad for nogle talenter folk har, altså før jeg har testet dem. Yeah. Så er jeg holistisk, som mit næste toptalent. Yeah. Og der kan man se sammenhænge, som mange andre ikke kan. Yeah. Det er også sådan meget, kan man sige, jeg tror på karma, jeg ved, man skal være karmisk ansvarlig. Og jeg ser også nogle sammenhænge, jeg ser, det hænger meget sammen med mine intuitive evner at have det her talent. Ja. Og så er jeg startende, ja. Hvilket du jo faktisk også er. Ja. Det vil sige, at jeg kommer altid i gang ud over stemmerne. Ja. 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 Så har jeg flere terapeutiske talenter. Jeg er indlevende. Uh-huh. Den har du også lidt længere ned, kan jeg huske. Der kan man mærke tit, så man mærker rent fysisk, hvad for nogle følelser, der foregår over i den anden. Ja. Så er jeg strategisk, så jeg kan ret hurtigt se en løsning. Jeg kan også ret hurtigt se, hvor folk de vil passe godt ind. Mm-hmm. Ja. Hvad vil man kalde dig? Kan man kalde dig noget, ligesom jeg er indsatsleder og masser af multikunstner? Ja, man kan sige, det er jo typisk. Jeg har jo ikke sådan på den måde lavet billede på mig selv. Det er altid sværere for jer selv. Ja. Men jeg vil sige, det er meget... Det er meget terapeutisk, meget rådgivende. Yeah. Jeg kan godt lide den her proces med andre mennesker, skridt for skridt. Yeah. Jeg kan godt lide at dykke ned i tingene og se, hvad kunne lige være det næste skridt og det næste skridt. Som jeg jo faktisk slet ikke er til. Mm. Og det afspejler mine talenter også. Så jeg skal ligesom stå på den her scene og komme med tre skridt til, eller sådan inspirere og
tænde idéer og gnister i folk. Mm. Og så skal de så til dig eller nogen, der har en talentpakke, der ligesom har lyst til at tage dem i hånden og næres af og gå fra nu er vi her og nu er vi her og hele den der proces. Ja. Og der har jeg selvfølgelig også i starten af min karriere gjort mig helt vildt forkert over, hvorfor gider jeg ikke den der konsulentrolle? Altså, er det fordi, jeg ikke gider mennesker? Er jeg for kold? Er jeg for kynisk? Har der været noget galt med mig? Ja. Hvorimod nu er jeg sådan, gud nej, jeg skal bare starte alle de her idéer og tanker i folk, holde forløb og dele idéer og kommunikere og alt det, som jeg jo gør lige så fint, lave online-produkter. Altså, da den idé landede i min forståelsesramme, der var jeg sådan, det er jo helt genialt det her. Nu skal jeg slet ikke føre nogen igennem noget. Mm-hmm. Nu sælger jeg en viden, og så er det op til dem at finde ud af, hvem kontakter de så bagefter. Ikke? Lige præcis. Ja. Og der er jo brug for det hele. Præcis. Ja, og det er super vigtigt, befriende og ligesom kunne sige, fedt, det behøver jeg ikke at deale med. Eller yes, den tager jeg. Ja. Mm. Jeg synes, vi skal snakke lidt om non-talenterne. Dem var jeg jo sådan helt på toppen over, da især under Masses test. Ja. Mm. Men man kan sige, så kan vi jo faktisk starte med et af dine non-talenter. Og det er jo lige præcis at være researchende, som er Masses toptalent. Ja. Og det er jo rigtig sjovt, hvor du siger, at du vil aldrig bruge tiden på at sidde og finde de der billetter. Ja. Men det er rigtig godt, du har en mand, der kan det. Ja. Vores non-talenter, det er også, du har for eksempel, det har vi... alle tre. Mm-hmm. Der er ikke nogen af os, der er analyserende. Nej. Som er sådan rigtig revisortalent, eller bankmand, eller controller. Ja, budgettalenter også. Ikke? Lige præcis, jo. Og finde den allermindste, meget økonomisk tit. Ja. Nogen, der bliver helt høje af grafer. Og, sådan, jeg er jo også detaljeorienteret, men ikke på den måde. Ikke på den måde, altså, og jeg har aldrig... Altså, det er også derfor, at du sagde, at vi skal jo have en revisor alle tre. Alle sammen. Og det er virkelig vigtigt også at erkende sine non-talenter. Mm. Altså, at forstå det. Mm. Ja. Jeg har også filosoferende. Ja. Så selvfølgelig voksede jeg op med to meget akademiske forældre, og en masse af deres venner var også akademikere, så jeg er vokset op i en masse middagsselskabe, hvor snakken var sådan... Altså debatter for debatternes skyld, og filosoferen over livet, uden egentlig den der praktiske del. Mm. Og det gjorde jo, at jeg... tit sad og tænkte, altså hvad fanden er der galt ved mig? Indtil jeg læste Rasmus Montanus og forstod, at Gud, det er sådan en talemåde. Altså man kan få alt til at blive til en sten, som det jo handler om i Rasmus Montanus. Altså man kan få alt til at blive til alt. Mm. Især hvis man ikke skal handle på det, især hvis det ikke hører til i den praktiske verden. Ikke? Så derfor var det toppen af min selvsabotage, det var på universitetet. Da jeg selvfølgelig endte på humaniora og skulle læse dansk, og sad igen med en hel crowd af mennesker, der var på toppen over at filosofere. Mm. Og nu kan jeg se, hvorfor det var så smertefuldt for mig, og hvorfor det har været så befriende for mig i enhver debat at sige, at jeg er til facts, og jeg er til resultater, og jeg vil meget gerne tale om ting, men ikke inden for den utopiske verden, som jeg kalder det. Ja. Og det er jo fantastisk at nå til de erkendelser, ikke? Jo, det er meget. Og så tænker jeg også, at så vidt jeg ved, så havde du det forholdsvis sjovt i hvert fald med at skrive din hovedopgave, din bog. Ja, min speciale. Din speciale, ja. Men der, du har jo kommunikerende som tredje toptalent, så der havde du fået nogle talenter i spil der. Ja, det der blev min redning, det var faktisk, da jeg nåede til min kandidatgrad og kunne komme til at vælge fag, der alle sammen havde sådan journalistisk altså alle dem, der handlede om at skrive og, og være kommunikerende. Og så lavede jeg jo speciale om altså det her med at kommunikere fra det sted, hvor man oplever. Og der var jeg på toppen igen. Ja. Og fordi jeg i øvrigt er så disciplineret, så fandt jeg ligesom min egen vej på universitetet og lod de andre sidde og fabulere over alt deres halløje. Og så mødte jeg op til det, jeg skulle, og leverede det, jeg skulle. Så jeg fik faktisk en tocifrede karakter, samtidig med, at jeg havde et fuldtidsjob. Fordi jeg var sådan, jeg orkede ikke det der. Og mit speciale skrev jeg på 3 måneder, bum, og jeg var sådan helt uforstående over for de der researchende typer, der jo var flere år om det. Ja. Hvor jeg tænkte, hvordan kan det egentlig ske for dem? Men det er jo, fordi de er nogle helt andre typer end dig. Præcis. Ja. Og filosoferende. Ja. Og analyserende sikkert også, og alt det der. Ja, lige præcis. Det, jeg synes, der er så interessant ved de her non-talenter, det er, at dem skal man jo simpelthen ikke pille ved. Nej.
Det vil faktisk være vigtig viden til at starte med. Det er meget vigtigt, altså jeg tror, inden for enhver karriere eller enhver selvstændig beskæftigelse, hvis man interesserede sig for de her non-talenter og besluttede sig for, det kommer ikke til at blive en del af min hverdag, så tror jeg, at lykken vil stige med langt over 50%. Ja. Fordi det her, det er jo et værktøj, det ligger faktisk ikke engang op i bilen jo. Nej. Hvor ligger det henne? Jamen, så er vi jo nærmest, altså, så skal vi køre til... Ja, så skal vi i Silvan. Og på den anden side af jorden, okay. Ja, det er der, altså, det er non-talenten, det er lige meget, hvor meget vi knokler. Vi vil aldrig gå over til det. Nej. Fordi at, vi synes, det er, i bund og grund er det hæsligt. Det er drænende, det er virkelig, virkelig, virkelig drænende. Ja. Og jeg har jo også, jeg er jo hverken vurderende eller analyserende. Mm. Det er virkelig mine bundkompetencer. Så ret hurtigt, da jeg gik selvstændig, det vidste jeg, at jeg var nødt til at have en revisor fra start. Ja. Det var simpelthen, jeg var nødt til at have det, hvis det skulle gå godt. Og det er jo det, der er det smukke, at vi må jo så håbe for dem, der er revisorer, at de så er analyserende og har det som et af deres toptalenter. Sådan er det jo tit. Men det er jo det, der er det smukke, at det tænker jeg tit over, når jeg giver de der opgaver videre, at hold da op, nu er der en, der bliver sådan helt høj over at kunne sidde og bogføre hele min kasse med suspekte bilag, ikke? Jo, jo. Og de synes bare, at det er det fedeste. Ja. Hvorimod skulle de have været på scenen og give 3 tips til et eller andet, så ville de måske ikke sove i flere dage. Nej, lige præcis. Jeg synes også, det er sjovt at se, at det her med nogle af mine non-talenter, det er faktisk nogle af Masses top-talenter. Ikke? Det er også smukt, hvordan man i relationer kan sådan supplere hinanden. Ligesom du fortalte, at fix it. Det er min mands top-talent. Ja. Og det er sådan, hvor man er virkelig gennemført praktisk. Og han kan for eksempel ikke forstå, hvorfor der er nogle ting, jeg ikke kan se, hvorfor de ikke hænger sammen. Og jeg kan ikke se det. Altså, nej. Nej. Og så siger han, nu forordner jeg den, og så gør han sådan et eller andet. Og så er det fikset. Ja. Har I været uvenner over det før i tiden? Ja, det har I. Og vi har talt om det her selvfølgelig, ikke? Okay. For jeg har jo testet ham også, ikke? Jo. Ja. Jo. Det er virkelig skægt. Ja. Den her test kan man jo ikke lave på børn. Nej. Men jeg tænker jo altid meget i børn og på børn. Jeg tænkte, at det man i hvert fald kan tage med sig fra den her test, det er, sådan hold øje med ens børn og kigge på, hvornår er det, de mister tidsfornemmelsen. Ja. Hvad er det, de ikke kan lade være med? Og det er egentlig ret tydeligt, synes jeg. Nu har jeg jo 3 børn, ikke? Mm. Altså, Villas, vores ældste, det er klart computer. Mm. Og hele det her, han er analyserende også, og alt sådan noget, det synes han bare er fantastisk. Og det er sådan... Det er en del af det, der gør, at han bare trækker vejret her på jorden, det er, at han kan sådan være i den verden. Mm. Han er også konkurrerende. Ja. Den har vi alle 3 også som non-talenter. Mm. Og nogle gange, så kan Mads og jeg være sådan helt chokeret, når der nede fra hans værelse kommer også nogle brøl, hvor han er sådan, ja! Altså, han går sådan helt op i. Der fik vi smadret vores modstandere så meget, at de røg helt ud i banden, hvor jeg er sådan, gud, jamen nå. Og det er jo lige præcis et godt eksempel på, hvor der skal I støtte det. Præcis. Så selvom at man kan sige, at det talent, I naturligt har modstand på. Ja, præcis. Ja. Så det var færdigt for mig, da han var lille, og vi skulle spille. Mm-hmm. Og det var svært for mig også altså, at rumme, at han havde at tabe. Mm-hmm. Og han altid skulle være sådan en af de bedste. Mm-hmm. Og nu ved jeg, og det fandt jeg ud af ret hurtigt, at det er bare en af hans sådan spidskompetencer, og han er pissegod til det. Ja. Så han går meget op i at finde det rette hold, så de kan vinde. Mm. Og for ham er det sådan, det er noget, der driver ham allermest, faktisk. Og det er jo et super talent at have i rigtig mange sammenhænge. Ja, og især i computerspil, hvor det jo handler om at netop feje modstanderne af banen. Ikke? Mm. Det er heller ikke noget, altså det er også et godt talent inden for salg. Ja. Ja. Lige præcis det der, hvordan kan vi samle det rigtige team, og yes, skal ud over stepperne. Og havde jeg ikke haft blik for det, så havde jeg jo været sådan en mor, der havde været sådan, nu skal du også lade de andre komme på banen, og nu skal Mikkel altså også være med til at prøve, og sådan noget, hvor Ville så sådan, nej, det skal han ikke, fordi jeg skal have samlet et godt hold. Ja. Så jeg lader ham ligesom styre de der ting fuldstændig selv. Ikke? Ja. Hvorimod meget af det, jeg kan, der er han sådan, han anerkender alt det, jeg kan, men han vil bare have the basics. Han gider ikke heller at filosofere og høre om alle de der ting der. Så der er vi enige i, at det bruger vi ikke tid på. Ja. Så er der mine piger. De har sådan et naturligt talent for mode. For at shoppe, for at, altså skønhed og det her med at sætte ting sammen, så det stilistisk set ser skide godt ud. Der kunne være noget koordinerende der, som du jo også har. Ja, og de er meget kreative. Der
Så altså, pigerne og jeg elsker at shoppe, mm. hvor det er Mads og Villas ikke med til, fordi det er sådan spild af tid. Altså, der kunne man jo sidde og vundet 3 spil derhjemme. Ikke? Ja. Så jeg øver mig sådan meget i at støtte dem i det, der giver dem flow. Ja. Og de steder, hvor, altså sådan er det jo desværre i skolen, at der er jo meget inden for non-talenter, der skal bruges tid på, og som man jo også bliver testet i og bedømt ud fra. Så der taler vi faktisk meget om, at ja, lige nu går du i skole, og lige nu er det sådan, men når du en dag skal vælge din karriere, så er det jo nogle ting, du slet ikke behøver at beskæftige dig med. Lige og det ville jeg vildt gerne have fået at vide selv. Ja, det fordi, jeg var jo sådan udsat for alle de her lærere, der synes, at jeg var for lederagtig. Mm. Så hver gang jeg var til sådan en samtale, så fik jeg at vide, at du kører dit eget løb, og i en gruppe tager du over. Og det er egentlig fordi, mit bidrag er enten at tage over og lede, eller ikke bidrage med noget. Mm. Jeg kan ikke sidde, med mindre det bliver sådan helt knoklende, og være sådan teamspiller. Forstår du, hvad jeg mener? Ja. Mm. Så det gør jeg jo også forkert over. Hvorfor er jeg sådan en type? Er der noget galt med mig? Er jeg egoistisk? Det fik jeg også meget at vide. Ikke? Og det var ligesom om, uanset hvad mine forældre prøvede, så kom mine talenter alligevel op til overfladen. Fordi, det er jo det, vi kan jo ikke lade være. Nej, nej. Så de sendte mig til Sønderjylland, kan jeg huske. Og det var med den intention, at jeg skulle lære at tale sønderjysk. Og havde jeg været født som dreng, så havde det været en overhængende risiko for, at jeg også var blevet gearet til at skulle styre hele det der landbrug dernede. Man ser det for sig, ikke? Men det, der skete, det var, at da jeg blev hentet efter noget tid, så talte alle børnene københavnsk. Så jeg havde ligesom, fordi den stærkeste energi jo vinder, og fordi jeg havde de der lederevner, så var det jo selvfølgelig det, vi mødtes i stedet for, at jeg skulle ende med at tale sønderjysk, ikke? Og der har du allerede, tror jeg, dengang været selvsikker. Ja. Og det er rigtig vigtigt at vide for sådan en som dig. Og det er godt, at du har den altså, magiske tiltrækningskraft på andre, at vi kan let få lyst til at gøre det samme som dig. Mm. Fordi du har de talenter, du har. Ja. Så det er vigtigt, når man er sammen med dig, at holde fast i sig selv og sige, nu tager jeg det fra hende, jeg kan bruge. Ja. Fordi du har den evne. Ja. Du kan ikke lade være. Nej. Med at være sådan. Og det tog mig faktisk noget tid at erkende, at altså, det er jo det her med, verden er, som vi er. Så jeg tænkte, om det her det bliver pisse fedt. Og så gav jeg folk sådan en liste med 3 skridt. Gå hjem og gør det, så er du fuldstændig kørende. Og de havde ikke den der selvsikkerhed. Mm. Så de kom jo tilbage og var sådan, jamen, jeg kan godt høre, hvad du siger, men enten jeg tør ikke, eller jeg har ikke fået det gjort, eller så var der alle mulige ting, der var svære for dem. Så det tog mig tid at erkende, at andre kan ikke gøre det på min måde. Og det er sikkert også derfor, at det ikke interesserer mig så meget, det der en til en, som det gør at stå og være inspirator. Og så er jeg blevet bedre til, når jeg nu er på scenen og inspirerer og understreger, at I skal ikke gøre det på min måde. Ja. Altså, det gentager jeg nærmest hele tiden nu for at... Ja. Og det er en reclaimer, du altid skal have med dig, fordi du har den effekt på folk. Ja. Ja. Så det er faktisk et godt eksempel på, hvordan du afbalancerer dit selvsikre talent. Ja. Ja, fordi sådan er det jo med alle talenterne, at der er en positiv side ved dem, og så er der den der modpol, som kan blive sådan lidt selvsaboterende. Ikke? Ja. Altså det har jeg selv oplevet rigtig meget, da jeg var yngre, at jeg taler også meget om det med at være pleaser og sådan noget. Mm. Fordi når mine toptalenter er uafbalanceret, så ved jeg lige præcis, hvad jeg skal sige for at gøre andre mennesker glade, i stedet for at blive hjemme i mig selv og læse derfra. Mm. Og det kan vi jo gøre med alle talenterne. De kan alle sammen være ude af balance eller i balance. Mm. Og så tænker jeg på før, du har jo mange stræbende talenter. Ja. Altså hvor talenterne bliver delt ind i 4 arketyper. De tænkende, de stræbende, der handler om at rykke sig selv. Ja. De relaterende, hvor vi ligesom forstår andre mennesker, og de påvirkende, hvor vi påvirker andre mennesker. Og du har rigtig mange stræbende. Ja. Det vil sige, du kommer altid til at rykke dig. Ja. Men der vil være mange af dine kunder, som ikke har så mange stræbende, som er meget mere tænkende og meget mere over i relaterende. Ja. Kan ikke gøre det samme, du kan. Nej. Så de er nødt til at gøre noget andet. Ja. Og det er også derfor, de møder op til det, jeg tilbyder, fordi de gerne vil sådan støttes lidt i den der kom nu energi. Ja, lige præcis. Og det var faktisk det, da Mads han tog sin test der for 3. gang, så satte jeg mig ved siden af ham, og så var jeg bare i den der energi af, svar nu bare. Ja. Altså, og det er egentlig også det, jeg gør med mine kunder, at jeg sådan pepper dem lidt. Mm.
ikke selvfølgelig mere, end hvad de kan rumme, eller hvad de selv har lyst til, men giver dem den der lyst til, åh ja, okay, nu har jeg sgu også tænkt over det her i 7 år. Jeg prøver lige at tage et skridt derudad. Ja. Ja. Og det synes jeg er smukt, at vi sådan kan inspirere hinanden. Ja, lige præcis. Og når jeg så selv skal have hjælp, så vælger jeg faktisk ofte de der, sådan nogle typer som dig, ikke? Sådan nogle en-til-en typer, der gider at lægge mig på en briks og stå i halvanden time kun med mig. Mm. Og på den måde bliver jeg så fyldt op, fordi jeg har været ude og stræbe rundt i alle mulige ender. Ja. Ja. Er der andet, vi skal sætte ord på? Har vi været det mest ord? Det synes jeg. Altså pointen er jo, kend dig selv, som de siger i Grækenland, ikke? Jo, altså find nu ud af, hvad for nogle talenter og ting du indeholder. Det må være første skridt. Mm. Og samtidig find nu ud af, hvad du simpelthen skal strege fra din liste og fjerne fra din buffet, fordi det bliver for knoklende for dig. Ja. Jeg synes, et godt billede på, det er ikke engang en rejse, altså tur til Silvan, det er en tur til et amerikansk byggemarked, med alt, hvad det indebærer, og tilbage igen. Man bliver helt træt bare ved tanken. Ikke? Prøv at forestille dig, at du skulle i en flyver, hver gang du skulle have fat i det talent. Det er sådan helt drænende. Så det må være punkt 1, kend dig selv. Mm. Og så punkt 2, begynd lige så stille og roligt at få flere af de der ting, man ikke kan lade være med i spil, hvad enten man er ansat eller selvstændig. Ja. Fordi at så ender man i flowet og ender et sted, hvor tingene bliver så nemme, at man må knibe sig i armen. Sådan har jeg det. Det her er også en del af mit arbejde. Mm. Det indebærer jo alle mine toptalenter. Præcis. Og det er det samme for dig. Ja. Og det er så nemt, at jeg ved sjældent, om jeg er på arbejde, eller om jeg har fri, for jeg gør faktisk det samme. Mm. Ja. Og det kan jeg jo nemt sige med min selvsikkerhed. Gå ud og gør det, altså. Og så vil jeg sige, den tredje ting er så faktisk det med at afbalancere sine talenter. Ja. Præcis som du lige gav et eksempel på, eller jeg gjorde. Ja. Ja, vær opmærksom på, hvor vi er ubalanceret, og hvor vi... hvor, altså det kan jo være i begge poler, og så inde i den her balance af sådan virkelig... Derfor er det også vigtigt for sådan en type som mig at holde meget fri. Mm. Det taler jeg jo om konstant. Og det er jo fordi, at jeg har været ude og være topleder og kaptajn og bestiget 7 bjerge, når jeg har været på. Og så skal jeg hjem og holde fri, og det kunne jeg jo ikke finde ud af i start, fordi det synes jeg var sådan lidt plat at være sådan en, der skulle lade op. Ja. Men nu hvor jeg har kendt det, så brænder jeg ikke ud i samme grad, som jeg gjorde før i tiden. Ja, fordi man kan sige, når du først starter motoren... så kører den meget hurtigt og meget effektivt. Ja, og det er altid sådan et Olsenbanden-projekt, hvor der er 20 komponenter, og jeg synes, det er en fest. Og når jeg så er færdig, så er jeg træt, ikke? Og så har jeg brug for at erkende, at nu skal vi altså lige sove, inden vi skal bestige næste bjerg. Ja. Og det er ikke os alle, der har brug for at sove lige så meget, som du har. Nej, præcis. Det er også vigtigt at vide. Mm. Ja, jeg synes... Jeg synes, det er et rigtig spændende værktøj. Jeg er jo normalt, har jeg ikke sådan interesseret mig for alt, hvad der hedder noget med erhvervsliv. Og min tilgang til det her er jo også lidt anderledes, end det normalt vil være. Men jeg synes, det er spændende at interessere sig for den brik, man nu er udstyret med, og så få den i spil. Og vi kan jo fyre det helt op på det der niveau, hvor hvis vi alle sammen blev nødset til at kende os selv, og blev nødset til, at det er ikke nok med, det er okay, så er det det, der er brug for, at du træder ind og er den, du er, så vil det jo være sådan et helt fantastisk sted at være. Ja. Mm. Og det, jeg godt kan lide ved talenttesten, det er, at den er så praktisk. Ja. Der er mange andre måder, vi kan blive læst på, som handler meget om vores væren, som også spiller jo rigtig meget sammen med det her. Ja. Men her får du ligesom de lidt mere konkrete værktøjer til, jamen, hvad er det præcis, jeg gør? Hvad er det, jeg ikke kan lade være med at gøre? Ja. Hvilke 9 værktøjer har jeg i kassen, og hvad er det for nogen, jeg skal til USA for at hente? Ja. Ja. Så pointen er, altså det må være overskriften for den her snak, at det faktisk er selvsaboterende ikke at vide, hvad man har i sin værktøjskasse. Mm. Ja. Og det er jo klart, hvis man alle mulige årsager ikke føler sig god nok, eller ikke føler, at man har fortjent et liv, der er nærende, så vil man sørge for enten ikke at kende det, eller ikke at bruge det, man ved ligger der. Ja. Og det er jo derfor, det er så dybt traumatiserende og smertefuldt ikke at få de her ting i brug, når de er der. Uanset hvad det så ender. Plus, det kan også, altså, det kan også gøre lidt ondt at tage nogle af talenterne hjem, hvis det er nogen, vi er blevet gjort forkert på. Ja. Ja, der kan være noget bagage, man skal kigge på. Sådan var det helt klart for mig, at
det tog mig noget tid at eje den der kaptajnenergi. Helt klart. Også fordi der er nogle, det er ikke alle, der er vilde med kaptajner og selvsikre typer. Og jeg har også det der med, at jeg gerne vil, altså, jeg gerne vil, at alle skal kunne lide mig. Og det, hvis der er noget, der pisser folk af, så er det at være selvsikker. Ikke? Jo. Fordi det er jo spejl direkte på alt, deres, alt det, de er usikre på. Ikke? Jo. Så den ejer jeg nu. Men det tog mig mange år faktisk at ture at være hende, der stod der og sagde spejl. Ja. Ja. Hvad synes du selv? Ja, det er jo det. Ja. Fedt. Vi har ikke mere tilføje. Nej. Nej. Jeg skriver, hvor de kan finde dig, og hvordan de kan tage testen. Og ja, tak fordi I lyttede med.